Men ellers er det anden gang, hun sidder over, og hun her Katarina, og hun kommer fra Norge, og det vil vi sige dig mange tak for, at du vil komme ned og prøve at se, om du kan få den her ord. Om kommer hjem, kan vi jo sige. Det er jo nok, i hvert fald for Bøgegården, der er det nok fremtidens dressurhingst. Den har jo alt det isse, hvad vi kan ønske. Den har til fulde opfyldt de ønsker, hvad vi har haft om en dressurhest, selvom det ikke det, vi har den store forstand over, men vi kan da godt se, om de kan gå eller ikke. Og jamen, det er jo en glissimo bolero. Bolero er for de gang er det frem i de afstamninger. Den blev kort sidste år, eller det er jo forrige år, som 3 års premiehest. Som 4-års kvalifikation til 4-års championat med godt 9 i gennemsnit og blev nummer 3 med i finalen. Den var med i nogle dressurklasser oppe i Herning i år, der må de jo gå nogle gangartsklasser, hvor den blev nummer 2. Og det er 9,2, den fik 9,1. Og når den næste fremtid der er det jo, vi satser på, den skal gå bundeschampionat her i Skotland. Og derfor skal den og kerner igen i Prag, hvor vi så må tage den derop. Mærk til, nu skal det her ske lidt. Ja, vi siger tak til Olien. I er omgang, og så